Godmorgen. Det her kamera driller mig, så det bliver både på kamera og telefon, jeg filmer de her videoer. Jeg har planer om, at det her er en ny video, som er hele min friweekend. Fordi den glæder jeg mig til. Jeg skal bare slappe af. Så det tænkte jeg, at man kunne se, hvis man ville. Jeg er lige på vej ud for at løbe lidt ærne i byen. Ja, det var det. Jeg bor i sådan et mega nice kvarter, hvor at sådan, eller på vores gade er der ikke rigtig noget, men på den gade dernede er der fyldt med sådan søde caféer, spisesteder, takeaway steder, vintage butikker. Very nice. Og så i den anden ende, der er alle mulige gode butikker, som man sådan kender. Sådan Weekday, en Carhartt-butik, And Other Stories, alt muligt godt. Det er så dejligt. Det er meget ubehageligt at gå sådan her alene. Det vender jeg mig lige til. Se, hvor fint. Også her. Wow. Erna er blevet løbet, og jeg er træt i dag. Så jeg har lyst til bare at gå hjem og lægge mig. Redigere den video, som nok er kommet op. Og så bare hygge mig med det. Jeg har det meget usikkert med det her kamerashow. Jeg tror, jeg køber ind. Der kom lige en mand. Jeg går over og køber ind. Vi ser, hvad det bliver. Jeg skal nok tage med. I glæder jer, tror jeg. Jeg blev lige distraheret, så jeg har stadig ikke handlet. Jeg går bare og kigger på butikker. Altså, når man ikke har noget på sit værelse, så er alt sådan noget her. Crap, det er altså virkelig nice. Se nu her, en høst. En kniv og alt muligt. Nu har jeg pakket min vogn med alt det gode, så er jeg klar til at gå op og lave mad nemlig. Og det er jo fedt, at jeg har taget den her bakke med, for jeg skal op på 4. sal. Det er kæmpe selvtillidsboost at lave mad i det der fælles køkken, skulle jeg så sige. Altså, folk er, altså, det er helt vildt. Det er måske også bare, fordi de der asiatiske piger, der er så søde, men alle er sådan, wow, yeah, looks very nice. Man bliver helt stolt, når man bare har lavet en lille fjollet lasagne. Her er min bakke. Det ser da også virkelig dejligt ud. Jeg har også en lille salat. Fordi så tænkte jeg bliver nødt til at være økologisk, hvad vil jeg sige, økonomisk. Så jeg tænker måske godt, der kan være til 2 dage. Det ville jo være nice. Nu vil jeg spise min mad. Og gøre klar til at se Vild med Dans. Vanvittig aften. Det må jeg bare sige, altså. Efter, jeg ser virkelig bleg ud. Man kan ikke se, at jeg næsten lige har været på ferie. Nu er jeg lige kommet hjem efter min lille tur rundt og cafetur. Det var virkelig dejligt. Ej, det er virkelig skidt det her. Det kan jeg ikke lige få fikset. Jeg er lige kommet hjem fra min tur. Nu kommer min søde veninde. Jeg har købt en reol. Og hun henter den simpelthen for mig. Hun er virkelig, virkelig sød. Så jeg går bare og venter på, at der kommer en lille delivery. Det kan være, det er hende, der skriver nu. Wow. Planlagt. Hun kommer herover. Og så, når hun er kommet med det, så skal jeg rigtig rykke rundt på mit værelse. Og jeg glæder mig bare mega meget. For jeg håber, det vil gøre en stor forskel. Det kan også være, at det overhovedet ikke gør. Men vi ser. Og så laver jeg en lille haul. Jeg ved, I er flere, der har spurgt. Nej. Skabet er kommet. Nu ser det rigtig tomt ud derovre, men det løser vi. Nu har jeg ligesom
rykket det her sammen med Marit, sådan så at der lidt er et rum her. Kan man fornemme det, så det ligesom bliver skærmet lidt? Det føler jeg bliver godt. Okay, et godt sted, den også kan stå her til vloggen. Fedt. Nu kommer der haul. Vi starter herovre. Jeg har købt den her reol på et sådan stort loppemarkedshalløj, og den kostede 12 euro. Det vil jeg bare lige værdsætte. Så har jeg også købt et ildfast fad, fordi man får ingenting, når man kommer her. Altså, det gør man, og tak for det. Men det her er den største skål, jeg fik. Så har jeg købt en madkasse og nogle plastikbøtter. Der er flere i mit køleskab. Jeg har også købt en plante. Jeg har fundet en masse af de her kasser, som lidt ligner dem fra Hay, men de her var billigere, og det var nice. Køleskabet er ikke flyttet endnu, men det bliver det. Har jeg også købt denne her. Min far sagde, at det var en champignonkasse. Jeg har i hvert fald vasket den virkelig godt og grundigt. Den var meget sandet. Men der skal alle mine sådan, tørvarer og sådan noget stå i, fordi jeg har ikke rigtig noget andet sted at sætte det. Og så har jeg købt den her organiseringsfætter. Den er sådan lidt old school, men den er også ret sød. Den kostede 20 cent. Så har jeg hængt lidt plakater op. Og jeg har købt den her. De andre har jeg lavet selv. Men jeg har købt den der, og det er mega fint, synes jeg. Nu skal jeg have noget aftensmad, for jeg har ikke spist noget i dag. Den er 6:30. Vil I høre, hvad jeg har spist i dag? Jeg har spist en banan, en croissant og et æble. Så det er bare som om, det er godt for mig, at jeg får noget aftensmad. Det gør jeg. Hej hej. Godmorgen. Jeg ved ikke, om man kan høre det der. Der er gang i den ude på gaden. Der er folk, det lyder som om, der er folk, der står og slår med grydeskeer på gryder. Hvilket er lidt underligt at gøre sådan en søndag formiddag. Men jeg tror måske, der er nogen, der holder et eller andet event. Og så er der en masse mennesker, der hujer og sådan noget. Jeg skal finde ud af, hvad det er. Jeg har taget en lille charmeklud på i dag. Fordi at jeg er blevet meget snottet, efter jeg løb i regnen i går. Det var også lidt dumt. Så er der sket noget pinligt. Og det er, at første dag jeg kom her, jeg havde hørt hjemmefra sådan, at i huset kan der godt være folk, der sådan har efterladt ting fra sidste år, som de bare sådan lægger bestemte steder, og så kan man bare tage dem, fordi de skal jo ikke bruge det. Så første dag jeg var her, fandt jeg en kasserolle og en stegepande. Så tænkte jeg, det tager jeg. Det ligger bare her. Jeg har ikke noget med hjemmefra. Så det kan jeg da godt bruge. Så sagde jeg det til nogen hjemme, og så var de sådan, hold lige øje med, om nogen ikke mangler det, Emma. Det virker lidt underligt. Okay. Nu er der nogen, der har slået op i Facebook-gruppen her fra huset af, at de mangler deres stegepande og kasserolle. Så jeg har lavet en lille note med, undskyld, at jeg har stjålet fra dig. Så nu skal jeg lige op og hente det og aflevere det tilbage. Jeg har ikke skrevet under. Jeg har ikke skrevet, hvem jeg er. Det gider jeg simpelthen ikke. Udover det, så vil jeg bare tage kameraet med på min dag, fordi jeg vil prøve at tage nogle steder hen. Mange ting har lukket her om søndagen, men måske har jeg fundet nogle steder, der har åbent, og jeg mangler stadig ting til det her værelse, så wish me luck. Det var ikke lige noget for mig og min pengepung, men der var virkelig mange flotte ting. Jeg havde håbet, det var lidt mere loppeagtigt. Det var det overhovedet ikke. Nu er jeg virkelig langt væk uden for byen, eller jeg er faktisk derude omkring, hvor jeg løb hen i går, hvor jeg får lidt vildt. Men nu vil jeg tage sporvognen tilbage igen.